Vi starter introen. Hvad sker der, shababs? Velkommen til en... Vi skal lige logge hende igen, fordi jeg nailede den faktisk første gang. Eller anden, tredje gang. Lige hurtigt, log hende. Det bliver en YouTube-video, det her, shababs. Det bliver en YouTube-video. Hvad sker... Er vi på den her ting? Thumbnail. Hvad sker der, shababs? Velkommen til første episode af Gordon Zanes køkken. I dag, shababs, så skal vi lave Danmarks bedste bolognese. Hvad sker der, shababs? Velkommen til første episode af Gordon Zanes køkken. I dag, så skal vi lave Danmarks bedste bolognese herhjemme. I ens humble abode, i ens køkken, i ens eget køkken. W-intro. Er det den, vi runner med? Den er fin. Den var fin, var den ikke fin, den der? Okay. Shababs, i dag... Vi tager lige ingredienserne først, okay? Det, man skal bruge for at lave den perfekte pasta bolognese, det er simpelthen... Du skal bruge 1 til 2 løg. Jeg vil sige 2 løg, fordi jeg er en løgmand. 2 løg, a.k.a. 1 stort og måske 1 mellem. Vi ser det her. 1 stort og 1 mellem. Derudover gulerødder, selleri, og det vigtigste af det hele, lamit. Og til nogle vegan fuckers derude, hvis du ikke har meat, din bone structure, den fungerer ikke ordentligt. Hvorfor er der brød her? Det du starter med at gøre, når du kommer til at lave en pasta bolognese, det er, du skal først skære dine veggies. Veggiesne, de er selleri, gulerødder og løg. Det starter du med at skære. Så sæt i gang. Find et skærebræt. Vi har ikke et. Hvis nu skal man skal være kreativ her. Det I skal også tænke på, udover at det er Gordon Zanes køkken, det er også Ghetto Kitchen. I Ghetto Kitchen, du skal være kreativ, du skal være klar på hvad end der end kunne ske, bror. Det man gør, plastiktallerken, det er et skærebræt i dag. Hvad for en kniv skal vi bruge? Det der er ikke om med mine knivshops. Mine kniv, de er heller chopped. Jeg har faktisk det mest chopped ass kniv. Så faktisk, inden du gør noget, vask det goods først. Put the meat to the side. Vask jeres ting først, fordi det er det vigtigste. Altid clean foods. Min selleri er meget blød dog, som gør mig lidt bange. Garlic er essential i en pasta bolognese. Holy shit, det er koldt. Holy fuck, det er koldt det her vand. Jeg ved ikke, men jeg kan ikke godt lide at skrælle jeres gulerødder, for det kan jeg ikke. Jeg kan godt lide, at mine gulerødder har det der smag lidt af jord. Men vi skal lige have en bedømmelse. Vi skal lige have varetjek på den her gulerød. Varetjek. Hvad siger var? W gulerød. Den er ikke for råden. Hvad siger du nu? Der er ikke nogen af der skal være lidt for freaky. No, don't get too freaky. Det er sådan, du vasker en gulerod allerbedst. Det er lige at give den en happy ending. Og så lad mig lige tage mine fingre. Efter du har vasket dine grøntsager, efter du har vasket the greens, så skal du choppe dem. Det vi altid plejer at starte med, det er, at vi starter altid med sellerien. Sellerien for mig, det er en af de mest underrated frugte, grøntsager, der er. Så derfor starter vi med at choppe den. Vi tager lige enderne fra hinanden. Slask. Putter dem til siden. Vi skærer sellerien ind i midten. Jeg har lidt brug for et cutting board dog, så man er nødt til at være lidt kreativ her. Jeg elsker duften. Duften af selleri, bror. Wow, den er crazy. En af mine yndlingsting at lave, det er faktisk pasta bolognese, vidste det? Fordi jeg laver den bedste pasta bolognese i DK. Jeg laver sådan en god pasta bolognese, at jeg er villig til at invitere Kasper Drøm herud, bare for at smage den. Spørgsmålet er, om Kasper Drøm han vil komme herud
Det er jo det spørgsmål, hvor jeg kan vise ham, hvordan man laver en ghetto bolognese. Når jeg lige tænker over det, det giver jo egentlig ikke mening at have ratatouille-musik på, når vi laver en pasta bolognese. Lad mig lige hurtigt. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt det? Jeg laver en pasta bolognese, bror. Pasta bolognese, det er italiensk. Ratatouille, det er fransk. Italian non-copyright music, kom nu lidt. Så er sellerien cuttet. Nu skal vi cut the onions. Onionsene, de bliver lidt tricky, fordi for det... Jeg ved ikke hvorfor. Eller ikke onions, hvad snakker jeg om? Jeg siger den onion. Nu skal vi cut gulerødderne. Jeg ved ikke hvorfor. Min gulerod, den er meget blød. Og jeg ved ikke om det er meningen, den skal være blød. Eller hvad det betyder, når ens gulerod er blød. Men den er blød. Jeg ved ikke om det betyder, er det fordi den er dårlig? Er der nogen, der ved det? I kan ikke komme og sige til mig, at det her det ikke er den mest even cut, I har set i jeres liv. Hold on. Det er knifing skills lige nu. Hvis jeg cutter myself, er der nogen, der ved, om det er TOS? Jeg så, hvis min nabo ikke de ser mig, bror, de kommer til at... Jeg ved ikke. De tænker, de bor med nogle psykopater. De tænker, de bor med psykopater. Okay. Er det bare mig, eller ser mine gulerødder lidt sådan, forstår du, de er expired fra en dag siden-agtigt? It's good. Ærligt, hvis jeg kunne give noget til at vil give. Se, nu. Jeg har ikke engang en skål. Okay, så skal man lige putte det her to the side, fordi vi skal skære løg. Ej. Jeg er en onion man. Og hemmeligheden i alt det her, det kommer faktisk efter, med hvordan man rester det hele. Start med your onions. Onions, det er essentials. Så skræl jeres løg først. Og det er vigtigt, det er hvidt løg. Ikke hvid løg, men et hvidt løg. A.k.a. et løg. Forstår du? Der er løg, der er rød løg, og så er der hvid løg. Et løg. Hvorfor giver den ikke cut? Ja. Så cutter du den her. Men min knife er alt for chop. Oh my days, jeg skal have dykkerbriller. Nu er der kommet lidt jord på vores skærebræt. Det er med for ekstra flavor. Så man skal ikke hate på det. Lad det blive der. Alt, I skal tænke på, alt i sidste ende, det er der for at være ekstra flavor i gåseøjne. Så for eksempel, kan I se alt det her? Normalt, lad det blive fedt. Du skærer din løg i fine tern. Det er meget vigtigt, at din løg, de er i fine tern. Hvad så? Hvad? Your pajamas? Yes. Give me 2 seconds. Do you want them to smell like onion? No. Then give me 1 secondos. Sharps, luk jeres øjne nu. Fordi jeg skal lige hente dames pyjamas. Luk jeres øjne. Jeg ved godt, der er nogle dirty bastards. Luk jeres øjne. Hvem var det lige, der followede til dig, der followede? Lukas, Luxi, Luku. Top elsket. Tusind tak for follow, bror. Big love. Igen, Lukas, bror. Ligesom jeg sagde til den anden. Du er kommet ind for at se DK's bedste bolognese. Jeg ved ikke, om jeg har sagt lasagne før hen i videoen, men jeg mener faktisk bolognese. Det er et hot take endda. Bedste kniv, du kommer til at finde i dit liv, bror, den finder du ikke i Netto, i IKEA. IKEA har bedste pander, bedste knive. IKEA er ægte W's, når det kommer til sådan noget. Ja tak, du ved det, Sossi, du ved det. Man tror jo, en pasta bolognese, den kan tage lidt... Man tror jo, den kan tage lidt tid. Det gør den ikke. Den tager ikke tid. Kæft, du skal godt komme så, Lukas, bror. Heldigvis, fordi at min kniv er så klapt, så kan den ikke engang skære igennem min hånd. Hvilket betyder W-kniv. Rigtig meget løg. Så jeg ved ikke lige, om det er god eller dårlig ting, men vi er løgmand. Vi er en løgmand. Næste step, og som jeg vil sige, en key factor
i den her bolognese. Jeg garlic. Eller som der er en eller anden, der vil sige heartburn. Whoopsie! For det første, når den prøver at løbe væk fra dig, fang den. Fang den, ligesom dine kvinder, men ikke på den der måde. Ikke misforstå mig. Hvis de løber væk fra dig, lad dem løbe for dig. Hvis damer løber væk fra dig, ærligt, så lad dem løbe. Det er faktisk fucked. Det tager jeg faktisk tilbage. Det tager jeg tilbage. Epstein-mentalitet. Jo. Det er Epstein-mentalitet. Men det har vi ikke, Jeg tog den tilbage, Hvorfor ser den her helt rynket ud? Hvorfor er alle mine grøntsager rynket, bror? Kan du godt lide at lave mad? Ja. Det der er ikke om mig, bror. Jeg kan godt lide at lave mad i et køkken. Jeg kan godt lide at lave mad i et godt køkken. Men jeg kan ikke lide at lave mad i et dårligt køkken. Der må jeg være helt ærlig. Et klapt ass køkken, det kan jeg ikke lide, bror. Det har jeg gjort for meget af i mit liv nu. Ja tak. Perfect fit. Skru den her op, og når jeg siger til at skrue den op på maksimum. Den skal helt op på 9. Fuld Rebecca på den der. Vi skal stege vores grøntsager først. Det betyder, at vi skal stege vores løg, vores selleri og vores gulerødder. Når de er blevet stegt lidt i 2-3-4 minutter, så putter vi køden oveni. Når køden har stegt i også 2-3-4 minutter, så putter vi hvidløgn i. Og så fortæller vi resten bagefter. I hvert fald det vi kan starte med, chaps. Vi kan starte med at putte ekstra virgin olivenolie ind i panden. Giv den en færre mængde, fordi den skal også lige have lidt taste. Okay. Lyt. Vi laver ASMR-tid. Lyt. Det her, det er det, I skal høre, når I laver mad. Når I laver det her. Forstår du, det er den der lyd, I skal høre. Når I hører den lyd, så ved I, at panden er varm nok. Det, som vi også er ude på i dag, det er educate. Vi er ude på i dag at educate folket i, hvordan man laver mad. Fordi jeg tager ikke pis på jer. Jeg laver den bedste pasta bolognese. Nej, det bliver banging det her. Det bliver simpelthen allerede nu, jeg kan fortælle jer, chefs, det bliver banging. Gør jeres krydderier klar. Krydderier, det er noget af det vigtigste. Det er en essential. Det, som der er vigtigt her. Salt. Peber. Løgpulver, vi har nok løg. Venlig, var det ikke peber? Nå, det var chili. Peber. Sweet paprika, den kan noget. Ikke sov på den, bare en lille smule. Men balsamikum. Don't sleep on it. Hvorfor har jeg ikke en bev? Hvor er min bevs? Hvor er alle mine bevs? Jeg plejer at være the bev connoisseur. Jeg har ikke bevs, bror. Jeg har æblejuice. Nu, fordi jeg er en, der godt kan lide at have lidt tekstur. Tekstur i mit foods. Hvilket betyder, at jeg kan godt lide, når det er al dente. For mig er al dente, det er når det er lidt crunchy. Der er lidt crunchy i det. Så det du gør nu, du tager dit meat. Ligger en hul i den. Du tager this whole motherfucker slop. Du tager hele den her slop. Put den ned. Bag. Op. In the bin. Imens den er i gang med at koge en lille smule. Du tager din salt. Bag. Du hælder salten over. Det her der kommer til at være meget, så jeg ved ikke om jeg lige har puttet for meget salt lige nu. Det finder vi ud af efter. Jeg swirlede den der salt over det hele. Du tager lidt peber, ikke for meget peber, men lidt. Ikke så for at det bliver for meget, bare en lille smule. Sweet paprika. Det her, det er the magic sauce. Det her, det er den, der gør sådan, at du får noget, hvis du laver det til damen. Forstår du? Bare lige en lille smule paprika her og der, you get me? Og ved du hvad? Jeg er en, der godt kan lide en spicy bolognese. Så vi tager chili flakesene. Bag. Slasker lige også et par stykker hernede. Giver den en god. Bag.
Det hedder at tage... Hvor kommer alt det salt fra? Der røg salt over det hele. Jeg vil bare putte salt i. Hvordan? Se, det gemmer vi til en anden dag. Dem har ikke set noget, så ain't no one snitching. Det er derfor, man skal ikke hoppe på en side mission. Hvis du hopper på en side mission, du glemmer om the main mission. Bare lige skubbe alt det her ned lidt. Vi tager en støvsuger lige hurtigt lidt. Eller efter. Bare. Bare, oh shit. Så skal du bare lige mix. Stir it up. Mix this motherfucker. Fordi selvfølgelig, man skal ikke have noget råt kød. To bøtter hakkede tomater. Naturligt. Jeg vil have købt Mutti Mutti. Mutti Mutti kostede 20 kroner per bøtte. We ain't got the budget. Det er 6 kroner per bøtte. Men Mutti Mutti, hvis den er på tilbud, 10 kroner per bøtte. Next level stil. Men I tager begge to af dem her, putter dem ned i. Mutti Mutti banger, bror. Mutti Mutti, det er goated. Putter begge to ned i den her bag. Du tager koldt vand. Fylder den halvt op. Swerver den der motherfucker around. Putter den ned i. Får alt juice, saft og alt det der med. Lad mig lige se. Skal vi lige mix that shit around for at se, om vi skal gøre det en gang til. Jeg har købt de forkerte tomater. Det kan jeg allerede se nu. Den bliver lidt klumpet. Men don't worry about it, cuz. Men ærligt, jeg fucker med de her. Prøv at se de her lommer. Det kommer og sige til mig, at den ikke er stil at have i 2 lommer her. Elreader, bror. Elreader, ærligt, bror. Du er god til at læse, bror. Tusind tak, bror. Tusind tak. Jeg vil så lige hurtigt sige, jeg har haft en 10 timers vagt i dag, shops. 10 timers vagt. Når man har en 10 timers vagt, den fucker med dig mentalt. Specielt når mit job er at snakke. Jeg arbejder jo som sælger i Power. Så mit job er at snakke med kunder. Every single day. Put salten i den her motherfucker nu. Swerving. Swerve all that salt. Hvad er der for noget mad, du laver? Vi laver lige nu pasta bolognese. DK's mest onde pasta bolognese. Og homemade, jeg vil lige hurtigt sige til dem, der er joinet og har ikke set med fra starten af. Alt det er homemade. Det er lige før, det er mit eget meat. Pause. Lad mig lige hurtigt taste this motherfucker. Jeg ved... Ej. Okay. Jeg har puttet for meget salt i. Jeg har puttet lidt for meget salt i. Jeg skal lige smage den igen. Oh my days. Det brænder min hånd. Åh. Vi ses, frugt. Jeg ved lige præcis, hvad den mangler. Put noget chili i den her motherfucker. Put noget hurtigt, bare en lille smule chili, for så det bliver lidt en spicy bolo. Spicy bolo. Appelsin eller æblejuice? Æblejuice. Æblejuice er goated in my opinion. Men ved du hvad for en, der hitter different? En appelsinjuice, bror, fra Føtex. Frisk presset appelsinjuice er du fucking crazy. Det er en af de bedste. En af de bedste appelsinjuice, jeg måske har fået til dato. Klip det lige hurtigt, shops. Det er godt TikTok-klip. Klip det. Hvem var det, der skrev? Havnen, topelsker skal slikke dig. Det er rigtig godt TikTok-klip. Klip det lige herfra. TikTok-klippet. Bag. Friskpresset appelsinjuice. Ellers er det æblejuice all the way. Helt enig. Jeg er helt enig.
Før at man kan putte pasta ind i vandet, så skal det koge. Og for at vand koger, så er det 100 grader. Nej! Tomatpuré! Vi har glemt tomatpuré! Der skal tomatpuré i! Nej! Er det too late at putte tomatpuré i? Nu, når vi har puttet tomatpuré i, så skal vi røre den rundt, for at tomatpuréen og bolognesen laver en sammenflætning. Yo, Jungle. Tusind tak for follow, bror. Big love, velkommen til Gordon Zanies Kitchen. Det er første episode af Gordon Zanies Kitchen. Så velkommen til, bror. Vi kommer til at lave det her minimum en gang om ugen, hvor vi laver different kind of foods for at educate the youth i, hvordan man laver foods. Og fordi at vi har fået high quality production nu, så ser det egentlig også godt ud. Så W's in the chat. Tusind tak for follow. Velkommen til, bror. Og det kommer hver uge. Så get busy. Det som folk faktisk ikke ved om mig, det er, at jeg er faktisk uddannet i at lave spaghetti. Og måden på, at du åbner en pose spaghetti, det er sådan her. Ham den ned i bordet, spaghettien den flyver op. Derefter, fordi jeg skal lave det her både til mig selv og lidt til damen, men også lidt til madpakken. Så vi tager så meget her. Der er cirka 80 stykker spaghetti herinde, plus minus. Inden du putter den ned i det kogende vand, som I kan se, inden du putter spaghetti ned i det kogende vand, så tager du olie. Extra virgin olive oil, og ved du hvad grunden til at du tager olie? Det er fordi olien den gør sådan, at spaghettien ikke stikker til hinanden. Putter bare lige en lille smule i, little bit. Husk også at tilsætte salt. Og tilsætte salt, det er også meget vigtigt. Så man giver det lige lidt tid. Og ved du hvad, jeg skal nok vise jer tricket til, hvordan man ved, om din pasta er færdig. Fordi at vide, hvornår din pasta er færdig, det er det mest svære i hele køkkenverdenen. Men fordi at jeg er Gordon Zani, viser jeg, hvordan man kan finde ud af det. Wow. Tomatpuréen, den gjorde noget. Jeg ved ikke, hvad den gjorde. Den gjorde et eller andet. Wow. Next level. Hvem var det lige, der followede? Din overmand. Tusind tak for follow, bror. Har du ansat æble nektar som statist, eller hvad? Jo, bror. Ikke kom og sig til mig, at det ikke var tough, bror. Det var tough, altså motherfucker, det der. Jeg kan vise jer allerede nu. Den her pasta, den er ikke klar. Når din pasta er sådan her, bror, så er den ikke klar. Fordi allerede nu, den bliver stiv igen. Forstår du? Den er ikke klar, den her. Det kan man allerede se bare ved the looks. Man kan se, at den ikke er klar. En pasta, den burde gå hele vejen ned. Den burde gå hele vejen ned. Forstår du? En vigtig ting ved at være en kok, er at ens køkken skal være rent. Lad vente om. Det kunne være værre. Det kunne være meget værre, bror. Ærligt. I nogens øjne, bror, det er rent. Hvis du kigger på Palle, hjemme ved Palle, bror.
Det her, det er rent. Forstår du? Så i nogens øjne, det er rent jo. Det er clean. Nu viser jeg teknikken for, hvordan man kan vide, om ens pasta er klar. Morgen kunne du finde ud af, om din pasta er klar. Du tager din pasta. Og kaster den mod væggen. Hvis den laver den lyd til på din væg, eller dør, så er den ikke klar. Så er den ikke klar. Det var ligesom at kaste en sten. Det var ligesom at kaste en sten. Giv den 3-4 minutter mere. Jeg tager ikke på. Virkelig for at finde ud af, om din pasta er klar. Tag den. Kast den mod et eller andet. Hvis den sidder fast på væggen, den er klar. Hvis den falder ned, den er klar. Nu skal den til det test. Vi skal putte til det test. Hvad er jeres theory, chaps? Hvad er jeres theory? Kommer den til at sidde fast, eller kommer den ikke til at sidde fast? Vi er der snart. Vi er der meget snart. Vi er der meget snart. Meget, meget snart. Vent lige. Meget snart. Tænk at arbejde i køkkenet og kaste med maden på den der måde. For det første. Shababs. Lad mig lige put you on to something. Når I tager på Mac'en og spiser, eller I tager på Burger King og spiser, eller I tager ud på en eller anden clapped-ass fastfood-kæde. Tænk over, højst sandsynligt, en af de gange, I har spist noget udefra, der er en, der har puttet sin klunker i din mad. Put den tanke i et hoved. Der er 100% en, der har puttet hans klunker i din mad. Lad mig lægge den sådan til nu. Hvor er musikken? Er der ikke musik? Det er fordi, jeg tror ikke, mit headset virker lige nu. Pasta check. Okay. Den er ikke klar. Jo. Hvordan min pasta, den kan flyve sig? Alex, jeg siger til dig, jeg har lavet den ondeste pasta bolognese. Den mest onde pasta bolognese, bare. Hvis du var i Aarhus, så ville jeg måske give det lidt. Men shababs, i morgen ram fisketåret. Alex, han er i power fisketåret. Så først, pour it up. Oh my goodness, oh my goodness. Jeg har ikke spist hele dagen. Det er nok lige til at starte med. Start a little light work. Oh my goodness, oh my goodness. Sluk den der. Vent lige. Oh, wow. Oh my goodness. Oh my goodness. An edible shot. It's good. An edible. Jeg giver lige hurtigt et lifehack. Du tager en chopped ass kartoffelskræller. Oh my goodness. Ikke kom og sige til mig. Wow. Som om du er en restaurant, chaps. Som om du er en restaurant. Wow. Taste test. Wow. Prøv at se. Den ved, den smager så godt, den prøver at flygte fra. Opskriften i description. Tusind tak for, at I gad at se med. Tusind tak, YouTube. Husk at følge sub. Vent lige, vi tager den lige forfra. Husk at follow. Vi tager den lige helt forfra. Husk at like og subscribe. Tusind tak for, at I gad at se med.
Husk at følge mig også på mine sociale medier, TikTok, Instagram og Snapchat. Yalla bye. Vi ses næste episode. Ægte italiano.